Hev. Hev. Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Kanin. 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 Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Kanin. Kanin. Frø. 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 Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Ur.
dør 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 klasseværelse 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 stol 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 etage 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 lektie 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 frø frø hest hest vred vred hun hun ur ur dør dør klasseværelse klasseværelse stol stol etage etage lektie lektie bestil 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 ven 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 studerende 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 skrivebord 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 krit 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 blomst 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 lem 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 hånd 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 ansigt ansigt ansigt
Ansigt. Ører. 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 Bestil. Bestil. Vind. Vind. Studerende. Studerende. Skrigebord. Skrigebord. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lem. Lem. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. Ører. Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals.
Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se.
Se. Se. Se. Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Sted.
Leo. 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 Tro. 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 Ben. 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 Købe. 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 Væge. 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 Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæd. Sæd. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Tro. Tro. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. Syn. Syn.
Syn. Takke. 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 Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke. Takke. Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans.
Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. På. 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 Synes godt om.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. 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 Purdy.
dårlig, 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 alene, alene, alene. Alene. Nu. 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 Ren. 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 I til stede, til stede, snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Purdi. Purdi. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist, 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 sød, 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 sød. Let. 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 Cord. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Lang. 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 Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Fatty. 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 Hid. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Langsom. Langsom. Gul. Gul. Fattig. Fattig. Hid. Hid. Gammel. Gammel.
sort sort grå grå blå blå farve farve dyr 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 delfin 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 våd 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 skulder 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 tan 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 knæ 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 dyr dyr ged ged bryst bryst elefant elefant slange slange delfin delfin våd våd skulder skulder tan tan knæ knæ albue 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 to to to
to tommelfinger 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 tilbage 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 mail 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 tandlæge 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 læge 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 arme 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 politimand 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 brandmand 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 albue albue to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mail mail tandlæge tandlæge læge læge arme arme politimand politimand brandmand brandmand familie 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 farfar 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 bedstemor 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 forældre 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 mor mor
Mor. Mor. Får. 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 Unge. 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 Tante. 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 Søn. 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 Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. Får. Får. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. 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 Lineal. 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 Lim.
Lim. Lim. Lim. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Finalhus. Finalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv.
grøntsag, grøntsag, peber, peber, svinekød, svinekød, tøj, tøj, stoler, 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 nederdel, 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 jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 dyrt, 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 sokker, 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 fodbold, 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 cykel, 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 sport, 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 stoler, stoler, nederdel, nederdel, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel, sport, sport, punkt, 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 spørg, spørg, spørg,
Spørg. Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. Tælle.
Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke.
Dyrke. Dyrke. Dyrke. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn. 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 Had. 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 Mailing. Mailing. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe.
Følge efter. Følge efter. Bekymrer. Bekymrer. Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af.
Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Grim. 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 Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sitte. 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 Sinde. Sinde.
sinde, sinde, ørn, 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 ørn. Sure, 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 sure. Tyk, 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 tyk. Et kors, et kors, et kors, et kors. Grine, grine, at vise, at vise. Blæse, blæse, besøg, besøg, sætte, sætte, sende, sende. Ørn, ørn, sure, sure, tyk, tyk, et kors, et kors. Sy, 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 sy. Thirsty, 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 thirsty. Begge, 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 begge. Baglæns, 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 baglæns. Svag, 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 svag. Rundom, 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 rundom. Stærk, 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 stærk. Bag, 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 bag. Ret, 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 ret.
sy, sy, tørstig, tørstig, begge, begge, baglæns, baglæns, svag, svag, rundom, rundom, stærk, stærk, bag, bag, ret, ret, tynd, tynd, sulten, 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 billig, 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 røg, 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 lige, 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 et hul, et hul, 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 låse, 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 store, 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 sammen, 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 roman, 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 før, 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 sulten, sulten, billig, billig, røg, røg, lige, lige, et hul, et hul, låse, låse, store, store, sammen,
sammen. Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. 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 Skat. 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 I live. I live.
I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Jage. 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 Ligge. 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 Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod.
blod, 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 mønt, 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 mønt. Kæmpestor, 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 kæmpestor. Fængsel, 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 fængsel. Stolthed, stolthed. Bombe, bombe. Måltid, måltid. Glæde, glæde. Chef, chef. Besked, besked. Blod, blod. Mønt, mønt. Kæmpestor, kæmpestor. Fængsel, fængsel. Scene, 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 scene. Stemme, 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 stemme. Kyst, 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 kyst. Muskel, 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 muskel. Tidsplan, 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 tidsplan. Frisk, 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 frisk. Helt, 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 helt. Wacht, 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 wacht. Hukommelse, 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 hukommelse. Dal, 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 dal.
Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. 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 Efrygt. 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 Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Billede. Billede. Efrygt. Efrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle.
Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helbred. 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 Hej. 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 Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly. Helbred. Helbred. Hej. Hej.